Morten Elme har noget nyt på hylderne til SKS-området for elektrikerne, og det står du med her i hånden. Det er rigtigt. Det nyeste på markedet, det er Eurotest AT og XA, som er en ny serie af SKS-tester, som kan opfylde krav til kapitel 61. Ja. Det smarte ved den her lille tester, det er, at udover at der selvfølgelig er sikringstabeller i, som man kan kontrollere de sikringer, der er i tavlen, de nu rent faktisk kobler, som de skal, så er der også mulighed for i hukommelsen at give sagsnummer på opgaverne. Så man, i stedet for bare at skrive et nummer, når man gemmer det, så kan man skrive, at det er ude ved fru Hansen, man har været, eller ja, hvilken tavle, man har lavet. Der er en lille tastatur der, kan jeg se. Lige præcis. Ja. I tastaturet her kan man simpelthen taste ind, hvilken opgave, man har været ude på. Man kan også skrive, at det er en stikkontakt, man har testet. Ja. Så der er simpelthen sådan en visuel display i. Så kan du gemme hver opgave eller hver installation for sig? Ja. Ja. Så, og derudover er den selvfølgelig blevet mere brugervenlig. Altså det bliver det hele tiden. Ja. Så det er klart den, som vi har kan mærke på markedet, der har været behov for at få ind. De data eller de opgaver, du så gemmer i den, ja. Hvad kan du så stille op med dem? Jamen altså du gemmer jo simpelthen, du kan oprette en installationseftersyn, hvor du har en tavle, og der har du typisk en fejlsomhedsafbryder og nogle lysgrupper og kraftgrupper. Så kan du simpelthen lave en struktur på din PC, og så flytte over i computeren. Det er en USB-forbindelse? Ja. Eller, ja. Og så kan du simpelthen gemme de enkelte målinger under, hvor du nu har testet dem. Ja. Og så til sidst, så har du en færdig rapport, som du så kan sende ud sammen med fakturen til kunden. Ja. Og den, skal lige repetere navnet? Selve den her tester hedder en Eurotest AT. Ja. Den får også i en storebror, der hedder en Eurotest XA. Det eneste, den kan mere, som er væsentligt, hvis man arbejder i industrien, det er, at den kan teste de nye fejlstrømsafbrydere, der hedder type B. Altså rene jævnstrømsfejlstrømsafbrydere. Så det er interessante nyheder? Ja, det må sige sig at være interessant. Og dem har I på hylderne? Dem har vi på hylderne.